Hvis vi vidste, hvordan altså, vi skulle håndtere kvinder, så havde vi sgu nok også gjort det. Hej, mit navn er Lotte, og mit dilemma går på, at der er en pige ved skolen, som jeg synes er virkelig sød. Og jeg har en fornemmelse af, at hun også synes, jeg er sød, men hun er endnu ikke sprunget ud af skabet. Hvad skal jeg gøre? Mads Majus, jeg tænker, at det er dig, der svarer på den. Du har lidt mere erfaring med at springe ud. Nu skal jeg ikke komme for dig, men lesbiske, de er i hjernen gode til at kunne mærke de der vibrationer der fra deres eget køn. Ikke? Det tror jeg faktisk, alle homoseksuelle kan. Nu kigger du ned på mig. Nej, ja. Nej. Jan, hvis vi to godt kunne lide hinanden, hvordan ville du så helst have, at jeg approachede dig? Skulle jeg bare gå hen og flække dig ind på måsen, kysse dig, eller skulle jeg lige lave kærestepræget først? Hvordan vil du helst have, at jeg tog mig? Helst bagfra, skulle jeg lige til at sige, men altså, hvis hun har en fornemmelse, så skal hun da bare følge mavefornemmelsen. Man kunne også lave den gode, gamle, romantiske kærestebrev. Det er sådan en lille hint. Hvis hun så ikke er til kvinder, jamen, altså, så står hun lige pludselig med et brev, noget meget, meget personligt fra en hemmelig beundrer, som hun kan bruge imod hende jo. Har I selv prøvet at have et crush på en, hvor I ikke har vidst, at det var gengældt? Jeg tæller ens onkel. Der er forskel på at sige, jeg synes, du ser dejlig ud, når man får det kompliment fra en mand. Og man så går til, jeg kunne godt tænke mig at knippe dig. Der er lige sådan en lille kløft imellem der, ikke? Hvor det er, hey, det sætter pris på, til, okay, nu skal jeg hjem. Hvis jeg prøver at give dig et kys, altså ud af det blå der, jamen så vil jeg jo lige pludselig være voldtægtsmand, og jeg ved ikke hvad. Bare fordi det er to mænd, betyder det jo ikke, at det er okay bare at gå over og gøre det. Altså kysset kunne godt sådan være meget rundt og lige på overgrænsen, jo. Men ja. Kærestebrevet, der er vi inde i sådan en rimelig måske grænse. Gør det til en fest. Jeg har da også kysset en fyr, mens jeg var fuld. Ja, det er jeg helt med på, Jan. Det skal du bare gøre. Også da jeg vundet. Drik dig fuld med dit crush, og så lige se, om man lige kan lige snige den. Måske lige først en lille kram. Du skal også tænke på, at du sætter to mænd til at svare for en kvindes problemer. Hvis vi vidste, hvordan altså, vi skulle håndtere kvinder, så havde vi sgu nok også gjort det. Skrevet en bog. Ja. Jamen, lad os sige, at det er svar til dig, Lotte. Du kan prøve til en gymnasiefest eller andet og snige et lille kys eller et kram ind og se, om du får noget tilbage. Det er lidt nemmere, hvis man har fået noget indenbords, som Jan siger. Og ellers så kan du gå den romantiske vej og skrive et godt gammeldags kærestebrev. Jeg siger det bare. Hvis ikke der havde været alkohol, så var jeg ikke blevet til.